nogle ting, og en stemme, som siger nogle ord. Denne stemme, som siger disse ord. Se ham nu. Se ham hele tiden. Måske tænker han på, hvad hun sagde til ham. Hvordan det er at røre ved hendes hud. Måske tænker han på hendes øjne, hendes ben. Se ham hele tiden. Hvad vil han? Hvorfor bevæger han sig sådan? Hvordan bevæger han sig på den måde? Måske tænker han på, hvad hun sagde til ham. Se ham hele tiden. Hvordan lægger hun sig?